Velkommen til endnu et afsnit af Musikhjørnet. Lord the Christian mod Morten Mønster. Begynd! Lad nu din hund gå i fucking dvale. Puppe kan ikke tale, så plukker med sin hale. Du fik en flægt idéer fra Jamies verden. Gjorde det ondt her, så kan du fandme lære det den. Halv britisk, kommer rigtig top og flokker så kritisk. Står her ved min væg med mit sexet britisk skæg. Tænker jeg er så vild, du er så banget som Terkil. Du pynser puppe på mig, har jeg ruller om blot i kagedej. Lord til the motherfucking Christian. Jeg Facebook og YouTube værste bavian. Jeg håner dig og skåner dig, jeg ser kun at du dukker dig. Træde i mit lille hjørne med lille børnehjørne. Hvor mange gange skal du blive ved med at læspe og stærme? Min hjerne begynder at brænde og gå i flamme. Oh, hej. Og kæreste lille bitte Christian, skal du gå ud og hygge med Mikkel i badeland? Så du til mine seere kan holde afstand med at lukke dem til dit børnehjørne med din tissemand. Når jeg ser din video, går jeg helt i chok. Du snakker om brug i smak og karol, what the fuck? Se den grimme skjort, noget billig lort. Din mor skulle fandme have haft den abort. Ha, er det læst for noget, du vil forhindre? Hvem får lige sin hund til at lyde som en inder? Jeg kan lave sjov med lige hvem jeg vil. Mere kendte vlogger med dig, gjorde du mongol nok til. Om jeg er mongol, skal du fandme ej bestemme. Jeg håber fandme puppe pisser op af dit lem. Og jeg pisset rammer stemmebolden, så du mister din stemme. Du er fuld Christian, kan du og gå hjem. Hvem vand? Hvem er den næste? Du bestemmer musik. Yeah.